Drinks med citroner i. Så status er, vi har købt... Vi har købt den. Hej vloggen! Status er, der er kun en time tilbage. Asta har det godt, vi har det godt. Der er ikke flere snacks. Vi har så spist dem alle sammen. Okay, har alle... Det ser ikke godt ud, bro. Der er panik igen. Lige hvad, du skal bare lige sige til Jeg havde tænkt mig at lave en update med, da det blev godt. Sådan der, efter vi fucking blev nødt til at stoppe med på vejen. Men det blev ikke godt igen. Det er dårligt nu igen. Vi er i gang igen. Det er så godt kørt, det. Går lige hvad? Har du det godt? Er de tændt? Er det tændt? Ej, er der ikke nogen, der kan løbe ud og filme bagpå? Baby, I'm playing on you tonight. Vi kom frem, what? Vi gør næsten galt, der må næsten charme frem. Det er virkelig. Ud af det, hvis du bare tager et enkelt shot. Men det gør de ikke. Måske skulle vi... Fuck, jeg tager dig horse girl, hvad sker der? Det var en fucking varm koncert. Hej vloggen, velkommen til Feeding the Submissive Bitch. Oh yeah, give it to him. Dominant bitch is getting fed now. Du skal mere tilbage med hovedet. Fuck, han er dominant der. It's a sword, weapon, to slay your enemies. You can slay all your enemies. Look at this. She's gonna slay that enemy there. Slay him, slay him. Get slain, bro. Yeah. Oh my god. Oh my god, det er lige så instant det der. Oh my god. Ej, jeg har aldrig set noget lignende. Shit, mand. Hey vloggen, vi laver snobrød. Ja, vi mangler rigtig meget mel i det der snobrød. Men det er så Let it rain. Og vi har puttet dobbelt så meget smør i, som man skulle. Og dobbelt så meget sukker, så den er sådan lidt kageagtig. Hold da op. Vi har lavet en kage, en snobrødskage. Så jeg giver lige hver halvdelen, altså. Vi hygger os og laver snobrød, mens vi hører Amy Man. Hun er ret god. Min far vil være stolt. Herinde der har vi tøserne. De ligger bare og hygger. Mens nogle andre laver alt arbejdet, tak. Det må være søde. Er du sød, Astrid? Er du sød? Hvem der er mad? Det er Norbert. Hvem der er snobrød? Det er også Norbert. Norbert laver også snobrød. Og Maja, hun spiller Clash Royale. Maja er jo en epic gamer. Det er ikke meget, bro. Jeg har 7 timer. Oh my god. Det er min kode, det der. Kan du mig? Nej, det må jeg også sige. Nej, tak. Nej, tak. Hvad sker der, Maja? Hvad laver vi? Vi laver bål, vi hugger brænde. Den tager jeg ikke. Kom du, Maja.
Altså ikke lækker nok. Drinks med citroner i. Beautiful, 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 beautiful angel. 8.000 lokaler. Det er så også. Hallo. Hvem er det? Det er bare vloggen. Nå! Hvad laver vi? Hvad laver vi? Vi har lige haft Vi er fucking dogner. Good morning. Good morning. Jeg kan lide cooling. Så er vloggen. Vi er på vej tilbage til Bandholm nu. Vi skulle dreje der, men vi kommer nok til Bandholm alligevel på et eller andet tidspunkt. Vi skal på stranden. Så vi har masser af tid. Vi er klar. Vi håber, vi har flere kilometer i dag i bilen. Ellers så kommer vi ikke hjem. Men det skal nok gå, altså. Asta kører bare ikke fucking syg på det i dag. Og vi kører heller ikke forkert, eller så skubber vi bare. Ej, det gider som dag. Ja, det ved vi, vi kan. Ej, der er også mange steder lavet op i København. Vi skal bare lige tjekke i god tid, at der er mere tilbage. Ja, det går nok. Ses, når vi er hjemme, eller hvis der sker noget sejt. Skal vi på Mac'en? Simpelthen på Mac'en, og der er bare strømper her. Jeg har fået en, jeg ved det ikke, den var gratis. Hvorfor sagde jeg? Hello. So we're here in McDonald's on Lawrence, and we have just eaten our food. And we're so full now. Hey, stop it. Stop it. Hey, right there. Give me some no go. Rap, rap. Hop in the Summertime fresh, feel on my set, my shining. Sit to my man, sip a cocktail, super stunning. Hej min chatten, altså Maja. Yes, I